Ja, men som jeg også gjorde det klart, så har du lige præcis 5 minutter. Og jeg vil helst ikke have, at du bliver længere. Så... Og så er vi også enige om, at jeg ikke ser din bil holde ude foran min havelåg mere. Det var også en forudsætning. Ja. Og jo. Nej, og så optager jeg det her. Det synes jeg også, jeg vil gøre dig opmærksom på. Det er sådan en lille net vane, jeg har fået, skal jeg sige dig. Jo. Jamen, fyr løs. Jamen, det er ikke rigtigt. Nej. Ved du hvad, det har jeg sagt rigtig mange gange. Jeg har også skrevet det rigtig mange gange. Men det er ikke rigtigt. Det har intet med sandheden at gøre. Nej. Hvad får du til at tro det? Jamen, det er ikke rigtigt. Det er simpelthen ikke rigtigt, nej. Ja. Så er dine kilder vel nøjagtigt lige så upålidelige som dem, der findes i resten af lige præcis dit medies verden. Jo. Jamen, det er til gengæld fuldstændig korrekt. Det har jeg vist ikke lagt skjul på. Ja, det er jo noget, der foregår i folks fantasi. Må vi jo nok erkende endnu en gang. Ej, men jeg vil da godt indrømme, at det også lidt foregår i min. For ikke at sige meget. Ej, det kan man ikke. Man kan jo ikke tvinge folk til den slags, selvom det er fristende. Nej. Jamen, det tror jeg ikke. Nej, fordi så... Ja. Men det... Altså, folk må tro, hvad de vil. Det har jeg også sagt. Det kan jeg desværre ikke gøre noget ved. Jeg kan kun fortælle dem, hvordan landet ligger. Og tror de ikke på det, jamen så er de deres egen sag. Ja, det tror jeg ikke, du skal regne med. Jamen, det er så dårligt, jeg tror jeg, at den gider beskæftige sig med det. Men altså, hvis det ikke var andet end det, du sådan ville spørge ind til, så